En joke. Hvad får man, hvis man blander en ule med en bil? En hund. Nej, en bule. Hvad får man så, hvis man putter en and i en spand? Det er jo ikke et rigtigt spørgsmål, Rap. Der er ikke noget i den her verden, der er rigtigt eller forkert. Det hele er rigtigt. Jeg lover, hvorfor kigger du på mig, når du har råbt dig sadespasser? Nå. Men før jeg rejser til Indonesien, og politiet kommer og henter jer... Hvad siger hønen? Kyk, kyk! Okay, Anders, du har ikke sagt, Fætter Højbing kom i dag. Det er sagt papir. Og du får 2 kroner for de der gule firkanter. Det er sagt papir. Sten, saks, papir. Jeg tager til Indonesien i dag, onkel. Jeg er vild med dans. Det ligner overhovedet ikke de rigtige år, det der. Det lød som en båd, der startede uden fører eller kaptajn. Jeg må hellere køre nu. Boing. Men hvordan vil jeg hvem der er hvem? Hvem er sten? Hvem er saks? Hvem er papir? Hvad får man, hvis man kaster en Viagra-pille op i luften? Fuck, det er lort her. Okay, så tag det lige roligt. Ja.